Goddag video! Det er sikkert det der Neymar-reveal, er det ikke? Jeg læste om, så det skulle komme. Jo, der er han. Og så... Wait, what? Men så sådan en action... What the fuck? Altså, man kan godt se, det er Neymar. Det kan man da godt. Endnu et fodboldskin, I guess. Så mangler bare lige sådan en emote, som man glider en bananskrald eller andet. Så tror jeg, vi er der. Så har vi ham altså. Mr. Neymar, the diver himself. Ej, jeg kunne rigtig godt lide Neymar på et tidspunkt. Dengang han... Altså, jeg så mange han sådan... Nu går der nok nogle af jer, der er ret ligeglade med fodbold. Men... Han spillede i Santos, hvor der var sådan en masse highlights af på nettet, hvor han driblede alt muligt. Han var virkelig, virkelig dygtig. Nu er det blevet lidt for meget skuespil, det hele, synes jeg. Så jeg er ikke så stor fan af ham mere. Men... Ja, han er en dygtig fodspiller stadigvæk, uden tvivl, men... Ja... Close. Men i dag, der har jeg simpelthen købt det her skin. Og det... Det er så ting, jeg sikkert kæft det er grimt. Og det kan også være, det er lidt spøjst. Men det er fordi, det minder mig om sådan en Dementor fra Harry Potter. Og så tænker jeg, så har jeg lyst til at købe det. Så man skal få et kill med det. Så kommer der sådan et ansigt på. Fra sådan en sjæl, man stjæler fra folk. Og jeg ved ikke, der er nok en max på. 8, 9 og 10 eller hvad? Ja, 10, okay. Det er virkelig max. Men det er faktisk meget fint. Og så køber jeg sådan en bundle. Som jeg købte med kode kønne i itemshoppen. #reklame. Fordi de selvfølgelig også gerne have rappet, og så kunne jeg lige godt købe det andet også, for det var pludselig ret billigt. Men hvad er der i dag? Så er det Gold og Unvaulted. Det går vi at finde ud af noget med det. Nu må vi se. Jeg skal have nogle kills, så jeg kan få slugt nogle sjæle. Det bliver lidt spændende. Så ja, lad os komme i gang. Nufi. Hvad er det der for en skin? Det er, jeg er en dementor. Ligner det. Eller det er fordi, så når man skal få et kill, så kommer sådan en ting på dens tøj. Det ser ret fedt ud. Jamen det er godt nemlig. Men jeg tænkte, om vi ikke skal prøve at spille Solid Gold eller Unvaulted. Solid Gold, det er duos, Unvaulted, det er squad. Og det der er godt ved de der game modes, det er, at der er ikke nogen AI's. Det vil vi gerne. Ja, det vil vi. Nu kommer jeg ud af den her menu. Fuck, den lød mærkelig, den pickaxe her. Dinga. Hvad fanden? Det er Bangladesh-dansen. Den kan med... Nej. Nej, men det var ikke så meget det. Det var fordi, den er sniper her. Nå, det er den så bare mærkelig ud, men det er bare en bolt. Det ligner sådan mere den der Storm Scout. Nå. Det bliver spændende, om vi kan finde ud af at ramme med en sniper igen nu. Okay. Jeg har fundet en big chest med en minigun i. Jamen, det er alle chests er big chests. Er de det? Ja. Nå, okay. Og du får også ret meget healing. Oh, Jesus Christ! På en skudarm! Åh nej, nu fi tue... Max spawned. Er det ikke en AI, hvis det er det, du tror? Nej, men... Nå, jamen den, altså, den blev... Jamen det ved jeg godt, du siger sådan, som en god ting. Jamen nu fik. Den blev nerfed, der var tilbage i sæsonen. Spørg mig lige, om jeg giver en fuck. Okay, giver du en fuck? Nej. Okay. Har hun fået mere liv, eller er det bare mig, der rammer dårligt? Hun går af, hun rammer sig selv. Det kunne godt ligne dig dårligt. Det kunne det nemlig også godt. Jeg har faktisk aldrig været særlig god med en deagle, så det er godt for at løbe rundt med den. Wait, hvor fanden? Rammer det her i jorden. What? Mamma. Hun dropper den ikke. Nugget. Og fuck it. Så får jeg sgu lige en sjæl der. Hvad fik du? En sjæl. Jeg fik sådan en på mit outfit. Nå. En soul. Ja. Boy. Han er cracked. Han er meget low. Han heavy sniper mig lige. Og hvad så? Så betyder nok, han kommer ind jo. Det er mit kill. Den er god jo. Den skadede 18 der. That's a lot of damage. Water boys. Det må der være. Ja, man ikke må der være nogen i pladsen. Det må der være. Der burde være nogle water boys der. Det er faktisk rigtigt. Der er nogen der. Den er der. Ja, der løb lige derinde. Jeg tænkte bare, because of water. Ja, men jeg forstår godt. Ramte 132. Jeg kan opnå at ramme en sniper. Let's go. 69, wow. Det er ligesom dit level. Du er bare Mr. Nick 69. Nej, ved du nu. 69. Ja. Oppe ved mig, jeg er helt nede med. Ja, okay, true. Hun sidder... Åh, kan jeg ikke lige få et snipe på ham her? Lige sød. Nej, lidt mere. Nej, ikke der. Ja, tak. Mange tak. Men der lå en. Nå, hvorfor han kravlede helt herhen, ham der? Øster vi da også bare lige her. Ja, en tag, den gør så mere consistent damage, vil jeg sige. Med de lille skure. Tak. De er sgu ikke. Og så boys. Boys. Når kvinderne spiller 15 minutter. Og så er det bare boys, fordi alle kvinderne de løber væk. Der bliver bygget fort. Det er sgu Fortnite, det er det her. Wait, nu vi er godt nær. Jeg tager væggen, nu kan du skyde den. Måske. Vi bygger en væg mere. Han har også ramt 132, ham den. Jeg kan jo ikke så stramt. Den ene, han er knocked. Nice. Nemo. Popper lidt big shield, så ham den anden, han har ramt 132 også. Men... han ramte også mig. Vi burde jo nok pushe dem. Det gør vi også. Så får mig op. Wow. Wow, okay, så lader du ham lige fra mig op, så du kan få en kende type. Siger ham der sådan, vi burde jo egentlig puste. Jamen, jeg var afsted. Nå, okay. Der er også ansigter på mit der er nogen på den anden side af den her bar. Ja. Vi kommer også på rabbit. Skal vi? Du skal rappe dem. Gotta wrap it up. Der er nogen med en RPG i. Han er død. Han er samme skin på mig. Det er de begge to. I got him. Nice. Og jeg skal have noget spray med, så jeg tror, at jeg skal smide min infantry. Åh, en skadet 132. Ham der, ham længst over. En big pump havde ligger her, ikke? Men det var slet ikke... nej, det... Oha, Nufi. Det var... det var smukt. Nu ved jeg godt, det lige blev nok til sidst, men... umiddelbart nemt game mode. Ja, lidt. Og du sad i live, så jeg tror faktisk, du døde helt. Hvad? Jeg tror faktisk, du døde helt. Jeg er slet ikke klar, at du stadig var i live. Velkommen back to life. Jamen, det er lækkert nok det med, at man altså får gode våben, synes jeg. Vi kan godt prøve det andet, hvis du føler ved det. Vi kan godt fortsætte. Vi kan nej, jeg synes, det er fint. Det er fint lige at... I dominerer lidt. Åh nej. Åh nej. Helvede. Hallo? Hallo? Mit net er fuck. Ja, det kan jeg godt lige læse, du skrev. Jeg ved ikke lige, hvad der sker. Kan du høre mig? Ja, yeah. I hear you very clearly. Wait, og så lever han. Så hører jeg ham så ikke så meget. Wait. Hvorfor? Okay. Joink. Du er den bedste joinker i byen, du er. Det er sgu. Holy shit. Hvis alle min by, for der bruger kræfter ikke særlig mange, så der må jeg bare være den bedste. Så skal være noget, at det var bare det sidste skud, jeg så ramt. Næh. Men jeg dræber altså Ras. Jeg skal lige snakke med ham. Han gav mig lidt big shield. Så er det ham. Okay. Det skulle ikke nok at heavy sniper mig i ansigtet. Altså det kunne jeg muligvis godt have fortalt dig, men hvad er det sjovt i det? Jeg blev lige snipet i ryggen af nogle andre. Så havde jeg se det. Ja, han sidder inde i bil. Ja, jeg blev lige snipet i ryggen af nogle andre. Oh, fucking hell. Okay, den er sådan en mate. Ja, du. Det er rigtigt. Jamen, hvis ikke jeg var så tæt på, som jeg dør. Død en. Ja, det gør jeg. Jeg dør nu, fordi ham han skal bare ind. Han tjekker. Det er også bedre sådan. Hvor? Wait, jeg kan ikke finde dig. Jo, det kunne han. Der var ovenpå. Den er meget bløbig, den her lighter her. Bløbby? Jamen, sådan, jeg ved, det er måske ikke engang, det er nok ikke et ord. Men den er sådan... Wait, er der overhovedet noget våben her? Men det jeg ville sige, det var, at han er sådan... Jeg kan ikke huske, jeg vil sige igen. Han er sådan... Blop. Nu du er så blop, så lader han Jeg ved ikke, hvad hedder det, han er... sådan... det er til at mække lige ved, hvad jeg skal sige nu. Han er blævret. Han er sådan blævrende. Ja, du er en blæverbop. Det er jeg. Det er det, han er. Blæverbop. Does whatever a blabberbob does. Anything from a web. No, we can't. It's a block. Jeg havde den bog. Ja. Den bog er så blok. Blop, blop. Wait, hvorfor har jeg et øje under foden? Eller havde jeg ikke? Har jeg ikke mindre munden der igen? Det er måske... Jo, det er et øje, tror jeg. Nej, det er det ikke. Det kan shake dig, fordi jeg har ikke noget våben. Nej, jeg har da... Shake mig heller ikke. Jeg har heller ikke noget våben. Det er... Det er andet noget... game, jeg ikke har noget... Hvorfor noget er der ikke noget våben? Ja, det er fedt, det der. Tjekkede ikke. Jeg lever, han skal ikke have kælet. Wow. Ja, det, altså, så, det skal jeg da have lov til, når jeg ikke får noget våben. Og ude i lobby nu. Jeg har 0 mats. 50 skjold. Og ikke noget våben. Der er sådan et hus med, der kan være 4 chestborne i det hus der. Der var ikke en eneste. Altså, what? Hvor er kisten, jeg stod på? Hvor er han? Det er meget akavet. Det er det faktisk. Han har ramt igen. Jeg rammer ingenting. Nice. Det var nok den mest akavede fight, jeg har haft længe. Lute. Ja, bitch. Jeg lægger kønne. Nej, du gør ikke. Bare lidt den der kiste, jeg skød for før. Der var en shotgun i, den skulle jeg bare åbne i stedet for så. Det er typisk kønne at være dårlig, kan man sige. Ja. Lige hopper mig noget sten. Fuck dig! You do not! Så hvad nu er? Scam? What the fuck? Hvad har det til at gjort dig, Nufi? Det skulle bare ikke survive. Jeg tænkte, det kunne være en sjov feature. Eller det ville også være pisserende. Men... Nej, det var en kylde. Og der er en heavy sniper for mig. Hvis nu man, når man satte en marker, altså kunne alle andre også se den. Ja, det ville være interessant. Ja, så kunne man bare kunne fake. Ja. Hvad er det en person? Hvad er det? Men jeg har ikke noget. Min sniper virker ikke nu, Nufi. Det er bedre. Og den virker nu. Men han er nok til. Det er meget bedre, når den virker. Også helt på mig. Faktisk. Det skyder det for mig. Det er fint. 132. Nice. Der kommer en stol. Oh, der er shit. Også nogen bag dem. De er farlige, man skal. Det er lidt træls nu. Det er bedre sådan. Down. Kønne, det er bedre sådan. Hold, jeg har ikke brug for et våben. Nej, jeg har ikke brug for et våben. Hvad spawner man med? Deagle. Nå. Nu fik igen! Ja, mate, han står jo bare ude, midt ude i det åbne og camper. Jamen selvfølgelig gør han da det. Det der sker, det er, at han lige står der og så... Ja, men altså nu, Fie, kommer den og tjekker dig nu, eller hvad? Det gør det da. Jeg tjekker nu. Du er i vejen! Han er sgu en fuckboy, det er han. Og der. Græs, min navnebruder, der går du altså mod mig. Nu er øjet sgu tilbage. Øjet? Ja, i hans fod. Det ligner et øje. Det er ikke et øje, men det er bare... Det ligner det meget fra den vinkel. Super. Der er en laser, man skar. Hvad er han? Han tror sådan helt luft, men... Okay. Ja. Okay, jeg tror... Okay, så. My name Liebling, så vær på den! Åh ja. Har du nogen sådan sniperskud? Ja, 24. Nice. Wait. Nah, fuck. Hvad så? Jeg tror jeg fandt en også, så den granate launcher. Er du copy striket beauty bare? Der ligger Johnny's der, hvis du ikke har. Jeg har fuld. Og der var den! Ja, jeg kan godt være skaffe en A eller andet til at spray med, kan jeg da også se. Han har givet 70 den ene. Nå, jeg tror den. Der er den ene. Den anden har også givet 70 crack. Det var ham. Wait. Han er dykket. Nice. Jesus. Jeg kan se en shoes. Det kan jeg også. Ja. Hvad fanden skete for mit sekund der? Sådan der. Okay, det er fordi, jeg ikke sniper i spillet mere normalt, at det bare bokker hver anden gang, man skal sigte. Se den. Det er vildt nok, de kan flyve rundt Fireflies, uden der sker noget, men hvis ikke man de kommer i en fucking kop, så tænder de bare alt hele lortet. What? Den er meget liv. Skal du efter Raptor? Ja. Tak. Ja, når du ikke kan ramme. Jeg ramte den i hovedet. 330, og den døde ikke. Ja, jeg gav 332. Jeg ved ikke, hvordan du kan forsvare de 330, så. What? Hacker sniper. Jeg kommer over til dig. Okay. Så kan jeg lige få et stort skål her. Du kan meget nemt blive set derfra, hvor du sidder. Okay, det er fint. Det er også bedre. Kan jeg få et stort skål? Ja. Ej, nu gør det med et sigtekron det der igen. Sådan. Stop med at gøre det der sigtekron. Jeg kunne meget nemt se det fra dig, så hvorfor siger du ikke sådan noget? Det er sgu lidt ærgerligt i øjeblik. Det må jeg... Jeg tænker den her. Kønner, sæt dig ind i busken! Ej, det er også uheldigt. Det er det der. Måske skal du sådan noget, skal du sige. Ej, det er my bad. Det er noget, jeg gerne. Den tager på min kap, den der. Jamen, det er også fint. Skal man nemlig se dem her? Ej, det er også fint. Det er også fint. Det er sådan, der træls. Hvorfor er det det der hegn? Det er bare, nogle gange kan man skyde igen, og andre gange kan man ikke. Jesus, for en skyde. Det er den lorte hegn. Han kommer nok ind. Bare gæt. Åh! Åh! Ja, ja, ja! Let's go! Ja, yeah, det er lidt throwback til det der, jeg snakkede om. Det går jeg lige ind og finder i mellemtiden. Okay, gør det. Og jeg har ret givet det en titel. Hvad siger du? Hvorfor burde jeg sgu da kunne huske det? Jamen, det er også det, der overrasker mig, at du ikke kan. Du lige edit et lille throwback ind. Det er rigtigt. Jeg ramte ham så ikke i ansigtet der, det er lidt ærgerligt. Så var det med, at jeg havde videoen liggende, det har jeg ikke meget. Man kan vel downloade noget på YouTube, kan man ikke? Hvordan gør man det? Jeg fandt ud af, hvordan man gjorde. Her kommer lige et lille klip fra en rigtig gammel video af Nufis no-scope, som redder dagen, og så fejler han efterfølgende, fordi han misser noget. Ja. Det skal lige siges, det er lang tid siden, det er sæson 10 det her, så det vil sige, at jeg havde en anden mikrofon. Det lyder heldigvis. Jeg havde også en anden computer, tror jeg. Så grafikken er ikke så god, ellers kan det også være, at jeg kan downloade ned fra YouTube, og det så derfor bliver lidt dårligere, I don't know. Men det må jeg lige leve med. Så der kommer lige et lille klip fra, eller et par klip fra en gammel video. Okay, han har fået skjold. Nej! Hvor er du der? Jeg er nede. Jeg dødskår dig. Er der en mere? Nej! Hvad sker der? Jeg er stadig 18 sekunder. Ja. Nice. Nej. Det koster det der. Det tror jeg også det gør. Nej, vi har ramt direkte ned i den her noget det. Ej, det er noget en rusvantur det der. Nå, jeg kan ikke pinde det, kønne. Du kan høre dem. Ja. Jeg kan stadig ikke pinde det. Jeg rammer den rigtig knap. Jesus på en scooter. Parol Nuffi. Jeg er faktisk gemt hamrende godt her. Lige nu er det ikke et spørgsmål om at være gemt, lige nu er det et spørgsmål om hilfe. Jeg fik markeren. Han er laset. Han er bare the most gamer around ham der. Nå, fint godt. Hey, du kommer der, hej. Altså, du har ikke så meget liv, det er du godt klar over. Nej, men jeg prøver at finde et bål. Jeg troede, det var et bål herovre. Der er et bål herovre. Der er sådan en medkit herovre. Men du laver også et bål derovre. Der er du sådan en Firefly. Det er Firefly. Ja. Stærkt. Oh fuck. Okay. Oh fuck, der er to mand. Jeg er død. What? Det var dem, de er bare snedet sig hele vejen rundt. Det er fuldstændig vanvittigt. Men holy ham, der lige shit. Ja, det, jeg tror, det er måske det er dem her. Der er ham der, skal du nok ikke være bekymret for. Det kan også være, at han lader som om, at man ikke skal være bekymret, for ham. Hvad fanden er han der? Men der er jo stadigvæk... Er det du hold der så... Må han nok i familien? Okay. Og hvordan er den her rød igennem? Jeg ved, det går, hvor du... En er på dig. Minigun. Wait. En er ikke, hvor jeg er jo. Han har 7 HP! Ja. Ej, det er vel, han fik lov til at res. Han døde ham her. Han har stået ham her. Kønne, vi har døde dem begge to. Yes. Og jeg det er, det lige er, at vi lige dør dem der. Det var godt ad. Jeg fik lige en ven til min... En ven. Så nu er han ikke. Yes. Men Kønne, nu skal du høre, hvordan historien fortsætter der. De kan ikke lide hinanden. Jo, de krammer nærmest. De er inde i hinanden. De kæmper. Fighter, Kønne. De slås. Jamen, det er faktisk næsten noget seksuelt i gang. Jeg kan se, den ene går ind i den anden. Kønne, de slåsser. Åh. Han er travlt med. Han har ramt 116. Han har ramt hvidet. Right ens mave. Nå, han... Oh, han laver suicide, tror jeg. Han stod med en RPG og bare kiggede på mig. Det er også bedre. Jeg havde en shotgun. Nej. Jeg finder en hjemmet. Det kan jeg mærke. Ved du hvad, jeg tror også, du gør. Men jeg har for dig, hvis det er, at du ikke finder en. Så jeg... Wait, har du en mere? Nej. Ah. Jeg har bare for dig, hvis du når du bliver skuffet. Så okay. Jeg skal nok støtte dig. Okay, det er glad for. Det er min shotgun. Heavy schnitzel. Ja, det er min shotgun lige nu. Hold med der. Han har ramt 131. Jeg forstår ikke det damage fall off. Sådan, den skade 132. Han ramt 24 ved. Okay, du er bare en laser der, eller hvad? Nu er han væk. Skulle den ikke også stille i luften hos dig? Jo, så forstanden var ved at blinde. Efter en god shotgun, det her. Back. De forstår ikke, hvordan det der virkelig gjorde. Nej, jeg tror ikke. Er det ikke en shotgun? Der er en shotgun! Let's go! Oh. Men det er så dejligt bare at gætte ind med en heavy sniper, tænker jeg. Altså, det kan noget. Ja. Yeah. Husk dem på den anden bakke, der er lidt træls også. I en lille bush. Nu får den vist ikke det kun det der igen. Hvorfor lorte... Ja. Virker ordentligt. De har dobbelt heavy sniper deroppe, tror jeg. Kønne, jeg sidder inde i en busk her. Jeg sidder i en stor busk. Jeg rammer det der, ikke? Han dog. Sniped! Det er dem, der har været på den anden bakke før os. De er sådan nogle... det er godt, du sætter den væk der. Det var så lidt. Jeg ved ikke, om jeg rammer, men den her ikke. Jeg reddet dit liv. Det gjorde du. Der er det, at jeg lige besluttede mig for, at du skal reddes. Tak. Han skal lige... Ja, okay. Nok den ene op. Nice. Han er nok. Snipe! Hvem var det? Det var ham, der var over mig også. Det er ikke ham over mig, vel? Jo, det var ham. Og han er da også ham den anden. No mind, okay. Så er det... Wow. Jamen, det vidste jeg, at han kom herop. Hvor skal jeg vide det fra? Nå, det var ikke, det var fordi jeg landede i træ, men så landede jeg bare ikke i træ, det glitchede. Jeg ved ikke, jeg hopper ned, for jeg faldt ned. Det kan også være, han racer til gengæld, det må han så lov til. Ja, det gør han. Jo, det er han. Nej, wait. Hvad? Det var ham, jeg havde noget. Nej, det havde han nemlig ikke. Jeg er ret sikker på ham, jeg lige... Jeg ramte en mand, han døde i zonen, da han skulle på at rest hans mate, og så kunne hans mate komme ud. For det var ham, jeg nakkede igen. Det sagde du en teamplayer. Jeg tror, det var ham, jeg nakkede igen. Nå, endelig. Ja, okay. Det tager vi da med. Jeg så bare ikke, der var nogen, der døde i stormen. Nej, det gjorde jeg heller ikke. Det kan også være det samme øjeblik, jeg skød ham, at han måske... Jeg ved det ikke. Jeg synes, det var det samme skin, jeg havde nok ikke engang, jeg nakkede igen der. Men det kan være så fejl.